Hej alle sammen. Hej. Mit navn er Signe. Og jeg hedder Laura. Jeg er 12. Og jeg er 13. Vi har tænkt os at lave en blog omkring vores liv, hvad vi laver i vores fritid. Og så har vi bare tænkt os at lave en masse skæg og ballade og arskast. Jeg er Diva. Og jeg er Adorationer. Og vi kan godt enes. Vi hater ikke på hinandens stoler. Og vi kan sagtens få musik. Super fedt. Justin, jeg kan One Direction. Hun kan godt lide Justin Bieber, og jeg gør det One Direction. Så det er godt. Vi er bedste veninder, og vi elsker hinanden, og vi elsker hinanden meget. Og I får en masse totalt random videoer nogle gange. Og der bliver snart lagt billeder ud af mig og Lauras fotoshoot. I dag? Ja. Men ellers subscribe på vores YouTube-kanal og like og del. Så er I bare dejlige. Vi ses! Come free to us, 'cause we're just under the upper hand.